Tilsyneladende en almindelig stille lørdag formiddag på Lystbådehavnen. Men flagene, containerne og livlig aktivitet afslørede, at Esbjerg Festuge også var klar til start her på havnen. Formand for Kultur og Fritid, Knud Jær Andersen, foretog åbningen og sagde blandt andet: Vestjyllands Montmartre. Sådan blev containerbyen beskrevet i en artikel i Ugeavisen her forud for festugen. Og sammenligningen med det kendte kunstnerkvarter i Paris er ganske dækkende for stedet her i den kommende uge. Og i hver og en af containerne, der ligefrem oser det af kunst og kreativitet. Og sammen danner de 62 containere og deres indhold et helt unikt miljø, som rigtig mange mennesker, lokale som gæster, i den kommende uge vil flokkes om. Endnu en gang velkommen til Fiskerihavnen. Tusind tak til alle jer aktører, der har været med til at arrangere det her og have en rigtig god festuge. Så holder vi os for ørerne. Okay, slut. Festugen på havnen er populær og tiltrækker publikum fra nær og fjern. Vi mødte blandt andet Gunnar, der var kommet helt fra USA. Og jeg er barnefødt her i Esbjerg, så vi kommer gerne til Esbjerg en gang om året. Og vi prøver at planlægge vores ferie efter, vi kan deltage i den her festuge. Og samtidig så er jeg medlem af Marineforeningen hernede, så det er jo meget praktisk at komme herned og overvære kanonen bliver fyret af. Så det ser vi altid frem til. Hvad laver du over i USA? Vi tog over på ferie for et enkelt år, men det er så blevet til 26 år. Så vi befinder os godt derovre. Vi bor nede i Georgia, nede i sydstaterne, hvor der er meget varmt nu. Så vi nyder det her vejret, hvor det ikke er så drønende varmt her, som det er i Georgia. Har I nogle planer for, hvad I skal se her i festugen? Vi plejer gerne bare at droppe ind til de forskellige ting. Vi var nede og se selve åbningen med borgmesteren i går. Og det gode humør, der var nede på torvet dernede. Og ellers så er det vores planer bare at gå rundt og så se på de forskellige ting. Vi vil selvfølgelig gerne overvære det der jazz, der er her. Jeg har jo selv spillet i det gamle jazzorkester i Esbjerg fra 58 til 62. Så det er en af de ting, vi ser frem til os. Der er jo mange af vores gamle venner, der spiller her, så det er sjovt at se dem igen og lige få et lille gensyn. Kunstnerbyen er i år fordelt på hele 62 containere, der rummer alt, hvad hjertet kan begære af kunst og kunsthåndværk fra det sydvestjyske område. Et fast indslag i festugen er Hundens Dag i Gryden. Her havde byens hundeejere rig mulighed for at hygge sig og prøve forskellige aktiviteter med deres firbenede venner. Og hvorfor har du taget med her ud til Hundens Dag? Blandt andet fordi, at min kæreste er hundetræner. Og der har vi så fundet ud af at få det at vide derude igennem, hvor vi så har taget med herud. Og hvad har I prøvet indtil nu? Den sødeste hund, hvor min datter blev i top 15. Så det er det, vi har prøvet. Der er ikke så meget at prøve med de små her. Hvorfor er du taget herud? Jeg har trænet meget hund før, og så har jeg fået en lille valp, som i bund og grund er lidt bange for alt det her virak, lidt beklemt ved fremmede mennesker og fremmede hunde. Så han har haft godt af lige at komme herud og se en masse venlige hunde og mennesker med godbidder i lommen, og det hjælper alt sammen. Og har du nogle sådan mål og rent opdragelsesmæssigt? Hvad skal den? Jamen, jeg har før været op i den der spændende eliteklasse, som DCH jo har. Det vil jeg rigtig gerne igen. Men i første omgang, så skal han jo lige over valpealderen og puberteten, og så må vi se, hvad han byder sig til. Der var agility, aktivitetsbaner, kåring af sødeste hund og ikke mindst pølseapportering. Her skulle hunden bringe en lækker pølse retur til ejeren i uskadt tilstand, hvilket skulle vise sig ikke at være helt let. Vi har jo været rundt og se, hvad der sker af spændende aktiviteter, og også prøve noget af det her pølseapport, som var rigtig sjovt at prøve. Det er i hvert fald noget, min hund godt kunne tænke sig at gå til, kan jeg se, hvis det gik ud på at spise pølsen i hvert fald. Jeg så lige, at hunden klarede og aflevere pølsen. Ja, det kommer noget bag på mig i hvert fald. Hun plejer bare at æde alt, hvad der kommer i nærheden af hende. Men
Det var for fået hende godt, jo. Men jeg tror bare desværre, fordi hun ikke fik lov til at spise ret meget af den, så i finalen så æder hun. Hvad skal I ellers have i festugen? Jamen, jeg håber på et tidspunkt senere nu at komme ind og høre noget musik. Og der er også noget kunstudstilling nede på havnen, har jeg læst om. Det vil jeg også meget gerne ned og se. Så og med hende her, så kan jeg tage hende med. Faktisk næsten overalt. Folk er så søde og imødekommende til, at hun må godt komme med. Så det er i hvert fald en af tingene, jeg skal ned til. Vi skal høre noget musik i hvert fald. Det skal vi. Helt sikkert op og høre noget musik om byen. Som et nyt indslag i festugen genopstod 60'er-festivalen i Stenparkhuset på Dokhavnen. Skål for festen! Skål! Og du tager de her sender stå til her. Selvom toppen var grå på de fleste deltagere, blev der gået til den på dansegulvet med både twist og swing. En af de optrædende var Esbjergs egen Lizzie Beyer, som vi fik en snak med. Det er simpelthen skønt at få lov til at komme herned og se vores gamle publikum, og flere, der er kommet til. Jeg har så også nyt, at jeg har fået et andet band. Det har været rigtig super godt. Jeg var nervøs fra starten, men da vi kom på, så var det bare herligt. Og folk nyder det. Altså de der 60'er-band, det er mærkeligt, at man kan få alt det der nostalgiske frem hele tiden, ikke også? Og nu er det jo festuge. Skal du ud og opleve nogle andre ting i festugen end 60'er-festen? Det skal jeg i hvert fald. Det er da 100% sikkert. Altså, jeg er jo helt vild med det folkemusiske og sådan nogle ting, så jeg skal hen og høre noget folkemusik. Hvorfor har du valgt at tage herned i dag? Det har jeg valgt på grund af stemningen og hyggen og musikken især. Og så det gode vejr er jo heller ikke dårligt. Har du fået rørt dansebenene? Nej, det har jeg faktisk ikke. Nej, jeg er mest gået rundt og hygget. Okay. Talt med mange mennesker, som man ikke møder til dagligt, og lige pludselig ser igen. Så det er en meget stor del af sådan en dag. Jeg kommer fra Holland. Ja. Jeg har aldrig oplevet sådan noget så hyggeligt som her. Det er bare hygge. Det er super. Det er bare paradijs, siger man på hollandsk. Ja, jeg kan det rigtig godt lide. Jamen, jeg så det på hjemmesiden i går, at der var festuge i Esbjerg. Vi bor jo om år. Og så skulle jeg se, om der var lidt for os, og så jeg, at der var 60 festival, og det skulle vi selvfølgelig op til. Det har vi været før, vi kommer fra Esbjerg. Så derfor er vi her i dag. Så har I også planer om at tage op senere til noget af det andet festuge? Altså, nu skal vi herop til på lørdag til fødselsdag, så der regner vi med at slutte af inde på torvet til det orkester, der kommer. Så ja. Hvordan har I været tilfreds med arrangementet indtil videre? Jamen, 60'er Festival er jo 60'er Festival, så det er jo rigtig lækkert med den musik, vi kan huske fra dengang vi blev kærester og gift, så det er fint. Det er rigtig godt. Og det var i 60'erne. Rock Colored er et band, der er kendt for at levere deres musik med en energi, der smitter langt ud over scenekanten. Hvor kommer den energi fra? Det spurgte vi Rikke Egholm fra bandet om. Jamen, det er lidt det vigtigste, synes jeg, når man spiller. Det er selvfølgelig vigtigt, at man spiller rigtigt og alt det der, ikke? Men det vigtigste er et eller andet at stille og levere det til publikum, og det gør vi altså. Den får fuld gas, og du ved, foden på monitoren er helt ude på scenekanten, og sørger for, at folk er med. I spiller fortrinsvis kendte hits sådan fra andre kunstnere. Hvorfor? Det er sådan lidt en drøm, jeg har haft i lang tid, om at spille nogle af de der sådan lidt hylde de stærke kvinder, tror jeg. Og så startede det ud med, at når vi spillede lidt Sand og lidt One Two, og så er der kommet en hel masse sådan egentlig lidt nyt til. Så vi har sådan en gang imellem, når der var et rigtig fedt radiohit med nogle stærke tøser, så taget det op, og så gør vi det lidt mere rocket og lidt mere til vores. Ikke? Og så har vi et enkelt nummer med af mit og sådan eget. Så vi snydt det lidt ind i sættet. Hvad inspirerer dig?
Det er ting fra mit eget liv, som jeg tager udgangspunkt i. Og det her nummer, vi har med i dag, det er sådan noget, du ved, en ekskæreste engang for lang tid siden, som var dum, og så blev der skrevet en rigtig sur sang, og så passede den ligesom ind i det her rock-koncept. Og så er I jo opvarmning for Carpark North. Jamen, det er jo helt vildt stort at få lov til at spille i en Carpark North. Jeg er selv fuldstændig pjattet med Carpark North, så da Bjørn fra Musikskolen, hun ringede og sagde, gider I at komme og spille lørdag aften lige en Carpark North, så sagde jeg ja. Og så sagde han, skal du ikke lige høre nogle af de andre, om de kan først? Så sagde jeg, det er jeg ligeglad med. Så tager nogle andre med, hvis det er. Og folk var jo helt oppe at køre, da jeg ringede og sagde, det er super fedt at få lov til at varme op for et så fedt band. Hvad får du festugen til at gå med? Ud og høre en masse god musik. Ja. Har du været ude og høre noget indtil nu? Ja, jeg var herinde i går også. Jeg regner med at skal ind på torsdag og fredag i næste uge. Er der noget, du specielt glæder dig til? Ja, Lars Lillehold, det er altid noget godt. Hvorfor har du valgt at gå herned i aften? Det er for min datter, hun elsker musik og dans. Så hun er lige med ned, så hun kan danse lidt inden sengetid. Og hvad er resten af ugen? Og fredag skal jeg have hende uden hende. Ja. Og tirsdag skal vi ind til børnenes dag. Hvorfor er I hernede i aften? For at høre musik. Ja, for at høre musik. Min familie kommer hjem med. Har I ellers været ude og høre noget her i festugen? Nej, det er første gang, jeg er her. Og regner I med, at I skal stadig igen i løbet af ugen? Muligvis. På torsdag i hvert fald. Hvad skal du ned og høre på torsdag? Det er god musik, sagde jeg. Ja, det er god musik. TVE følger igen festugen i de kommende dage. Fra onsdag viser vi nye indslag fra blandt andet Jerne Kirke, Huset og Torvet.